Hej alle sammen, vi spiller Modern Warfare 3. Ja, det er en bane, I nok ikke har set før, hvis I ikke har spillet Modern Warfare 3. Men jeg synes at den er god, den er bane. Nå, men vi spiller sniper. I skulle lige se, hvor vi sniper for det. Hvad? Ramte jeg ham ikke? Det er ikke, om jeg er god. Det bestemmer I så. Jeg kan ikke sige, om jeg er god. Nej, jeg kan ikke. Jeg synes, jeg er god. Nå, men... Jeg siger bare... Jeg har lavet en masse videoer, men... Der var ikke mere små, det gad han ikke at have. Så der havde jeg ikke sat den ind på mig. Jeg skulle ud og alt muligt. Men hallo, det er så irriterende. Min stemme blev lavet om lige pludselig. Så jeg lyder så ikke sådan der pludselig. Så jeg bare noget meget sejr. Og jeg er lidt syg. Så ja. Jeg hoster nogle gange. Men ellers, jeg har ferie, så derfor er jeg laver nogle videoer lige nu. Sidste gang, der var jeg så level meget mere. Det er, når jeg starter forfra igen. Så nu er jeg startet forfra 2 gange. Så nu er jeg blevet meget bedre. Okay, skal jeg lige blive sur nu? Så er det det, hvor jeg hisser næsten YouTube på. Sådan der, sådan her. Det er det her våben. Jeg er ikke guld med det nu. Det er heller ikke på, når jeg starter forfra. Men jeg går i gang. Jeg har så granater her. Så lidt forkert. Det var lige kaste en granat. Jeg er rimelig god til den. Og den er rigtig lidt skudsikker. Det er nogle gange, jeg løber tør for skuddet. Hadefly. Så jeg har en pistol også. Det er også noget langt. Se, jeg er næsten ikke blevet skudt tilbage. Det er så sygt. Jeg gemte det hele. Jeg tror lige, det var en ond øv. Jeg elsker dem bare. Ja, når de selvfølgelig er gode. Håber, jeg lyder videoen af. Jeg elsker at lave videoer. Det er min. Nej, det er ikke min, det er ikke min. Nå, det er lige meget. Nej, det var alligevel rigtig dårligt. Så jeg er rimelig glad med at dø. Men jeg er på første plads, jeg skulle dø. Jeg døde 1000 gange næsten. Jeg skal ikke tale om det. Men jeg håber endnu, at de fleste har Modern Warfare 3, de fleste har Modern Warfare 2. Men I må sidde nede på beskrivelsen, hvad skal jeg spille, hvad synes I, der er bedst at spille Modern Warfare 2 eller Modern Warfare 3? Jeg er bedst til Modern Warfare 2. Det spiller jeg siden jeg var 6 år. Så ja, nok det spiller mest, tror jeg. Ja, når jeg har fået det. Mit gik i stykker, så
Vi kan ikke spille det. Okay. Fedt at jeg skal lave en video med Morten Motortræ. Så det har jeg altså gjort. Håber han bliver glad. Det bliver små. Men han tæsker mig bare. Jeg synes ikke min video er god. I må lige sige, om min video er god, så kan jeg sige det til jer. Jeg skal kalde ham fætter. Nikolaj hedder han rigtigt. Jeg kalder ham fætter. Det er så fedt, og nogle sovselåse. Så kalder jeg ham. Jeg synes bare, han er rigtig sjov. Og der kommer meget mere Black Ops til mig. Black Ops og Starcraft, så er det meget fedt. Det mener du ikke, vel? Ja, jeg kommer på førstepladsen. De på 5. Klæd. Tid har meget, lad mig det se her. Hallo? Hvad passer du? 6 minutter. Ikke så meget. Er det dig, der går med, eller? Nå, jeg har lige fået musik. Nå, det er fordi ham der med bilen, han har kigget mig ned med alle mulige numre, så jeg har ikke taget det for de sidste par numre her. Så kommer vi over? Lidt stille. Ej, skal der ikke noget? Hej, vi ses.